Og oh, hej folkens. Velkommen til en af de værste steder her i huset her og tage videoer. Det er ude i garagen, fordi det lyser som regel mega poop herude. Men der er jo også spændende ting herude. Så som eksempel vores lille babyrak her, som der er sådan en lille fin, lille, fin 9 u rak her, hvor at, der sidder vores netværk setup, der sidder vores patchpanel, vores lille 48 port switch, vores Steam Machine Pro, og så sidder der en del af netværket som er været noget af det, jeg i starten var lidt, øh, ikke havde regnet med, der ville blive brugt så meget, som det bliver. Vores NAS. For jeg der ikke ved, hvad NAS er, det er Network Attached Storage. Det er essentielt egentlig faktisk bare en, en lille miniserver, som der ligesom har formålet at sidde og... Basically, alle de computer, du har på netværk, kan få adgang til de filer lynhurtigt. Det er super, super smart. Jeg regnede ikke med, at jeg vil bruge det til ret meget andet end bare oplæring, basically. Det var egentlig mest ideen i starten, at det var, backups og generelt bare arkivering og så videre. Et sted, hvor du ligesom havde masser af plads. Du bare kunne lægge ting ind. For eksempel hver eneste gang, vi havde redigeret en video færdig, jamen så kunne vi smide videofilerne over på nassen, og så kunne den holde styr på de filer og gemme dem i lang tid. Der har vi faktisk gjort det ret lang tid nu. Jeg har, vi har videoprojekter liggende hele vejen tilbage fra 2020. Så hvis jeg har lyst til det, kan jeg faktisk gå tre år tilbage og hente videofilerne ud og redigere i dem, som om at der ikke var sket noget. Det er måske lidt overdrevet. Jeg ved ikke, hvornår jeg nogensinde åbner en videofil, der er tre år gammel. <laughs> Men sådan er det jo. Der ligger tre 10TB-diske i den der. De kører i det der hedder RAID 5, og det betyder, at der er ca. 18TB plads, man kan bruge, og jeg har faktisk efterhånden begyndte at fylde det godt op, faktisk. Men jeg burde måske også rydde lidt op og slette nogle af de gamle projektfiler. Altså, jeg har syv til at arbejde projektfiler liggende. Det er måske lidt overdrevet, når jeg har den endelige video liggende. Det, det er lidt data hårdere i sidste ende. Den her er har nemlig fået mange flere kan man sige, formål med tiden. Fordi dengang vi fik den her QNAP TS 653D, som QNAP var så søde at sende til mig dengang, der, dengang vi, havde, vi startede med at bruge den, der havde den ikke så mange opgaver. Men med tiden, især efter vi flyttede herover, nu har den opgaver, såsom den hoster en MySQL-server, den sørger for VPN, den sørger for, ja, for, redigering. Altså, alt redigering, vi laver, foregår direkte på nassen. Det vil sige, filerne ligger ikke på vores egen computer, filerne ligger på nassen. Det er sindssygt smart, fordi det betyder, at når som og mig har lavet en video, så smider vi det bare op. Så hvis som hun skal redigere videoen, så åbner hun bare filen. Hvis jeg skal redigere den, åbner jeg bare filen. Og det endnu smartere er jo, at gennem VPN, jamen der er der for eksempel, der har vi Olle, der redigerer på Robin Samse. Han kan bare gå ind, åbne filerne, ligesom om han sad herover ved os og så kan han også bare redigere. Og det samme med Kaja, hun kan gøre det derhjemme, eller når hun sidder på kontoret, kan hun gøre det ved computeren herinde på kontoret. Så det er sindssygt smart, at alle har adgang til filerne direkte live, alle vores lydeffekter, al vores musik, al vores sådan generelle grafiske elementer og sådan noget, alt sammen ligger på næsten og lige klar til bare lige at bruge, og det smarte er jo så, at du har lukket filen, og jeg åbner filen, så skal du ikke ud bagefter at finde filerne eller sådan noget. Der. Nej, nej, det hele ligger klart. Det er sindssygt smart. Men her er ulempen så dårligt, det er, at den er blevet lidt lille. Fordi jeg kan godt mærke, at hvis vi, som regel, vi sidder samtidig og redigerer, så kan man tydeligt mærke, hvis det er som at hun sidder for eksempel og trykker play, og jeg så trykker play lidt senere, så kan du godt mærke, at de harddiske der, de får lidt svært ved at følge med, når det er to forskellige klip, der skal afspilles samtidig. Og der kan godt lige være lidt delay, hvor at den lige skal load tingene, især fordi der er også kun 12 GB RAM i den der, så det er ikke særlig meget plads, den har til lige at holde det i RAM. Og der sidder også en SSD i som en read cache, men det synes ikke rigtigt, at det, det, det fungerer særlig godt på den. Så ja, jeg ramte lidt i der, hvor jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave min egen NAS. Og endda især en rak monteret NAS. Sådan så vi slipper for, at det er sådan en boks, der sidder her og flyder. Og i stedet for kunne den sidde her nede i bunden af rækken. For jeg har jo plads til den. Så der har kigget på rigtig, rigtig længe at få lavet. Der har jeg haft nogle forskellige løsningsmuligheder. En af løsningerne, jeg har for eksempel haft kigget på, det kunne være at købe en brugt server. Der er enormt mange brugte servere på eBay, du kan købe, som ikke koster en formue og som rent faktisk er rimelig decent hardware. Problemet er bare, at jeg har en babyrak. Den her rak her er altså ikke meget mere end 36 cm dyb eller sådan noget. 36-37 stykker. Jeg kan ikke huske, hvor lang en full, sådan i de her normale full-size server er, men det de er jo altså, som rent, de kan hurtigt være så lange. Så problemet er lidt, at jeg har faktisk pladsen til, at jeg godt kunne have fået en stor rak her. Men jeg kan egentlig rigtig godt lide, at den er så dejlig lille kompakt, og ikke lige fylder hele min garage. Så øhm det udelukker lidt muligheden for at bruge en brugt server. Der er også også ulemperne med at de brugte server, at det er det som regel ikke lige er verdens mest energieffektive ting. Det er normalt lidt ældre, når du køber sådan en brugt en, og så larmer det som regel også. Så jeg kunne rigtig godt tænke mig, i stedet for at gå ud til at købe noget, noget consumer hardware, eller bruge noget brugt. Jeg ved godt, at man kan godt gå ud og købe de lidt mere, lidt dyre dele, men nu vil jeg heller ikke break the bank helt på det, altså det er noget vi bruger, og det er noget firmaet det bruger rigtig rigtig meget Men jeg har alligevel ikke lige lyst til at begynde at smide alt, altså det er jo ikke sådan jeg vil smide en formue på den Nu med mine tanker med den her NASA, det vil i for fald første skal den skal den monteres i rakken det er, en, det, det er et hårdt krav, den skal sidde der, den, det er der ikke nogen spørgsmål om Men jeg har haft meget tvivl om hvad jeg gjorde med læringsplads, fordi selve det her med oplæringen jeg kunne egentlig rigtig godt tænke mig, at der er rigtig, rigtig meget SSD-plads i den. Sådan så der er noget dedikeret plads, der kan være lynhurtigt til, at når folk sidder og redigerer, jamen så der, kunne der være muligt, i hvert fald bare så der kan sidde to personer på samme tid. Højst sygt sker der nok ikke lige, at vi sidder tre på samme tid, og fire det er nok rimelig udelukket, men gerne så at der kan sidde to personer på samme tid og sidde og redigere fra den. Så i starten er jeg faktisk lidt overvejet at gå fuld SSD, altså kun SSD'er. Men der er jo de her øh, Samsung Kuvu, deske og der kan du få 8 terabyte for 2.600 kroner. Det er jo fucking vanvittigt, hvor billigt SSD er, er blevet. Men de der Kuvu der, de er trods alt, det er QLC'en af Det betyder, at hver celle kan holde 4 bits, og det betyder, at der, en, der, skal ret mange forskellige strømniveauer til, og det betyder, at de celler holder ikke ret længe, og som regel er de langsomme. Så du kan faktisk godt risikere, at hvis det er, at du skriver for meget data til dem, så altså ender du med, at det bliver langsommere end hard næsten, så den, den smider jeg lidt væk faktisk med tiden. Øh, det jeg er kommet frem til, jeg gerne vil lave nu, det er, at jeg faktisk flytter min harddiske. Problemet er så bare, at det her er QNAP, og de bruger deres eget system. Så det betyder, at hvis jeg tager de disker, der sidder her på, og sætter dem ind i f.eks. en TrueNAS-boks, øh, som der er lidt af det system, jeg måske overvejer at lave det i, så vil den ikke kunne læse disken. Så det betyder, at jeg bliver nødt til manuelt at flytte alt dataen. Det håber jeg, at jeg har mulighed for. Jeg tror, jeg har nok plads på diverse steder og sådan noget til at kunne flytte mine data. Jeg har en del ting på den her NASA, der egentlig ikke rigtig er så relevante. men jeg har, jeg har bogstaveligt talt mine projektfiler hele vejen tilbage fra 2020 stående. Altså, så der ligger syv til at projektfiler på den, hvor det er måske er lidt noget fis, og egentlig burde jeg jo egentlig bare rydde op i dem og slet alt fra 2022 og ved og tilbage. Jamen ja, der er jo ingen grund til at fylde den helt op på den måde. Så tanken var lidt at få flyttet dataen, få ryddet op i det, og så bagefter flytte disken over i den nye NAS. Sådan så, at den nye NAS vi kunne komme til at have de her tre 10 til arbejde diske her, køre dem i RAID 5 eller RAID Z1, som det jo så er, hvis det er ZFS, som vi bruger. Og så var ideen så at have de her harddiske her som det store lager. Så at have det store lager på, 18, på omkring de 18 terabyte, som der så bagefter er harddisk Og det vil sige, at det er ikke så hurtigt. Til gengæld er der enormt meget plads. Og så var min tanke faktisk lidt at lave et lidt mindre lager ved siden af. Sådan så, at vi har to pools. Så vi har en harddisk pool, og så har vi en SSD-pool. Og den her SSD-pool her skulle så gerne være sådan, så at måske gerne, jeg tænkte lidt at gå op på 4 TB plads der, sådan så at vi har en stor SSD-pool, hvor vi kan have alle vores vigtige ting på. Vi kan have for eksempel den her coaster, for eksempel en MySQL-server lige nu, så kunne det også køre på SSD'en. Den, jeg havde også overvejet måske at flyttet min Home Assistant over på også, og så kunne det jo også ligge på den. Du ved generelt alle de ting der kræver, at der er noget hurtig læring, det kunne ligge på SSD'en. Og så var ideen lidt, det var, at så når vi er færdige med et projekt og ikke længere skal bruge de her filer, jamen, så tager man og smider det over på harddisken i stedet for sådan så at det ikke længere ligger på assisterne. Det er lidt manuelt, og, men til gengæld vil det så være fordelen jo, at, det er, at alt du smider på assisterne vil jo være langt hurtigere og virkelig kunne have noget hastighed bag sig. Så det var lidt min tanke, og jeg har haft siddet rigtig meget grublet mellem, hvordan jeg havde tænkt mig så at gøre det her. Fordi for det første skal jeg finde ud af, hvad motherboard, hvad kabinet, hvad RAM og alt sådan noget skal jeg bruge. Og jeg havde kigget lidt på et AMD Ryzen setup, og grunden til, det, at jeg kigger lige præcis på Ryzen, det er fordi Ryzen er en af de eneste, hvor at consumer, altså forbruger chipsene, de understøtter ECC RAM. Så jeg, fandt hurtigt ud af, at jeg kunne lave et setup til omkring 4.500, som jeg kunne sætte i her. Det er selvfølgelig en god slat, ikke? når jeg ikke engang har noget som helst storage endnu, der har jeg jo kun harddiskene, og der skal jeg ud og købe SSD'er ved siden af. En. Men så begyndte jeg lidt at indse lidt vent. Jeg har sgu da noget brugt hardware liggende, har jeg ikke? Og der øh, da jeg begyndte at tænke på det, der fandt jeg ud, kom jeg i tanke om, jeg har sgu da en 8700K liggende. Så, øh, så den har jeg her. Det er en Intel 8700K, og i den lige nu, der sidder der også bare en standard heatsink på. Der sidder 32 GB RAM, der sidder et 10 GB netværkskort, og så sidder der også en lille 120 GB SSD som boot drive. Så det kan jeg jo indstå lidt. Jeg har alt det her liggende. Jeg har ikke købt noget her. Det, har jeg allerede liggende i forvejen. Så jeg fandt hurtigt ud af, at jamen, egentlig, alt det egentlig behøves. Jeg har faktisk også en, en strømforsyning, den er ikke lige... Den er ret gammel. Jeg ved ikke helt, hvor, hvor meget jeg vil stole på den i lang lange løb. Men Egentlig er det faktisk kun et kabinet og en ny strømforsyning, jeg skulle ud og købe. Så det gjorde jo det selvfølgelig noget billigere. Og fordelen er jo lidt, når du laver din egen NAS, ligesom her, jamen det er jo, at hvis det er, jeg gerne vil opgradere i fremtiden til noget andet, så er det ret nemt at skifte. For eksempel, hvis det er lavet i 20 NAS, så kører det bare igennem til ZFS. Og det betyder, at jamen, hvis det er, jeg gerne vil opgradere selve hardwaren til noget andet, jamen så har jeg mulighed for at gøre det sådan relativt nemt. I modsætning til det, der er nu hvor hvis jeg vil opgradere min QNAP, så bliver jeg nødt til at købe en ny QNAP, og det ved jeg ikke, hvor meget jeg er interesseret i at skulle låse mig selv. Jeg har faktisk altså, skidig glad for den der, den har fungeret rigtig, rigtig godt. Jeg tror bare, jeg har vokset ud af den. Min idé var faktisk lidt at basere det på det her motherboard her i første omgang. Der havde jeg så lidt med, hvad jeg så gør med hukommelsen, fordi det der er jo, det er, at den har jo for eksempel seks SATA ports hernede. Den ene er jo allerede brugt til boot og jeg kommer til at bruge tre af dem, til, øh, til harddisken, så jeg har faktisk kun to led i, og man, jeg ved faktisk ikke, hvor meget båndbredde der er på de her sata om du kan belaste dem på det maksimale. <laughs> så jeg havde kigget rigtig meget i starten på at købe SATA øh, øh, SSD'er, men det begyndte jeg hurtigt at tænke, at måske er det egentlig noget fint. Fordi, fordi det er her, at mit dilemma ligger lige nu. Fordi jeg har fundet et kabinet, jeg har fundet et kabinet, der passer i min, øh, der gerne skulle passe i min rack, Og jeg har Computercenteret nu. Det, det er jo forholdsvis kraftigt her, og der, øh, der er også indbygget, hvad det hedder, øh, display control og alle sådan nogle ting der i den der, og det er jo rigtig nice. Øh, det eneste, den der ikke har lige nu, det er ECC-ram, og det kan jo være en ulempe, men det har min NAS heller ikke lige nu. Så det er fordi, jeg går ikke fra ECC til ikke ECC, så det er ikke fordi, det er slemt. Men det jeg gerne vil finde ud af nu, det er, hvad skal jeg købe? til læringspladsen. Jeg skal nemlig have en, nogle SSD'er til den hurtige del af næsten. Og jeg har været meget splittet om, hvad jeg gør der. For en af mulighederne, det er jo at købe for eksempel to NVMe-diske. Der er sådan nogle de lidt billigere DRAM-less, for eksempel. Der er sådan en Lexar, et eller andet SN790 eller sådan noget. Der kan du få en 4 terabyte NVMe-disk til 1200 kroner. Uden moms, godt nok, vel at mærke men det, det, er jo ingenting. Det er jo sindssygt billigt. Og der var min tanke i starten, det var at købe sådan to af dem, og så købe en, en, en adapter, som så jeg kan sætte to NVMe-diske til. Den har kun plads til én NVMe, så det er træls. Men basalt sæt de to i, og så mirror dem, sådan så at de egentlig bare har det samme indhold. Det vil sige, at du får kun 4 TB plads til gengæld, hvis den ene af de diske dør, så mister du ikke alt det data. Men her har jeg også været lidt i tvivl, fordi på den ene side, der er lidt en ulempe, det er, at hvis du køber to nye SSD'er, så er der en god chance for, som folk, ja, folk, altid advarer om, at der er en god chance for, at de faktisk kommer til at dø meget tæt op og ned af hinanden, fordi de starter jo livet med den samme mængde brug, og hvis de bliver slidt på samme måde, er der en god chance for, at de kan risikere at dø præcis samtidig nærmest. Og så er det totalt ligegyldigt, at du egentlig har to, fordi hvis du ikke kan nå at redde den anden efter den ene dør, så kan det være lige meget. Så øhm, jeg ved heller ikke, om det er den bedste løsning. Så begyndte jeg at tænke lidt på, jamen man kan jo også bare købe en enkelt, og så bare sige fuck it. Og så i stedet for bare sørge for at have backup scripts kørende, der simpelthen bare en gang imellem tager en snapshot af, af diskene, og så bagefter smider det over på harddiskene, sådan så harddiskene vil faktisk fungere som det ligesom backupen for SSD-disken, så det kunne jo være en løsning, der vil være noget billigere og samtidig med vil udnytte, at der er så meget plads på harddiskene til ligesom at ja, holde en kopi af systemernes vigtige indhold. Det det ville være en en, en idé, man kunne gøre det ville jo selvfølgelig også være forholdsvis billigt, fordi så kunne jeg jo købe en ret billig SSD. Så det er noget, jeg havde overvejet at gøre, bare og nærmest bare gå med en enkelt NVMe-disk. For især man skal også huske en anden ting. Det er jo det, der man altid skal overveje med sig selv, når man har en NAS, og når du har data liggende på den måde, der. hvor vigtigt er det her data for dig? Havde det for eksempel været regnskabsdata, Ja, så vil jeg ikke anbefale at lægge det på en enkelt disk. Det vil jeg anbefale, at du har liggende flere steder. Fordi det er fandme noget lort, hvis du mister. For eksempel også backups af hele vores webshop. Ja, det er også en rimelig god idé at have liggende flere steder. Du ved, vi skal helst ikke have en, lave en chili-klaus, hvor hele vores hjemmeside bare går gården. Og alle vores customer-data er gården. Det er, uh. øhm, Så du ved, at have backups og så videre der, det er jo vigtigt at have. Men når man så tænker på alle vores videoprojekter og sådan noget, vi er i gang med, jamen... Det værste der vil ske, hvis det gik ned, vil være, at vi vil miste projekterne. Men rotfilerne, altså selve vores øhm, optagelser og selve vores, bare generelt alt hvad vi har, alt det, alt det vi har optaget. Jamen det har vi stadigvæk liggende på vores egen computer. Vi sletter som regel først de ting fra vores egen computer, af lige så snart der er at vi er færdige med det hele. Så der har vi jo allerede en redundant kopi i forvejen. Rent, rent, risikomæssigt det er der måske ikke så meget at vinde på at gå ud og købe to og sætte min mirror. Måske er det faktisk egentlig faktisk bare spild penge, i stedet for bare at køre en enkelt en, og så bare acceptere, at hvis du mister den, så mister du den. Og så sørge for at have sat noget scripts op, der automatisk sørger for at kopiere det lidt rundt, sådan så at man ikke kommer til at miste alt, hvis det sker. Det var en tanke, jeg havde. Det kunne måske være, at gøre det noget billigere. Men en anden del af min tanke gik faktisk på, at når vi alligevel snakker om at køre et drev, så kom jeg lidt tænke på, at måske skulle man faktisk, i stedet for at købe consumerdrev, det for eksempel at købe en Samsung-disk eller whatever, de her standard-diske, som der er til forbrugere, så kunne man også godt måske flotte sig. Så har jeg, jeg for, for selv kunne jeg se, at det er ikke fordi, det er så meget dyrere at købe en datacenter-SSD i stedet for. Forskellen som regel med de her datacenter-SSD'er er, at som regel har de indbygget beskyttelse mod f.eks. strømtab, så hvis der er, at strømmen går, jamen, så mister du ikke det data, du var i gang med at skrive til dem. Og som regel har de også en betydeligt længere levetid. Nogle af dem kan du være op på flere petabyte, du kan skrive på dem, hvorimod en NVMe-disk, du kan få NVMe-disk, der kun kan holde til 300 terabyte, før at deres, de egentlig er vurderet til at være slidt. Det er ikke ret meget. Hvorimod de her datacenter-diske her, de kan som regel være vurderet til ufattelig meget. Og så er der skulle også være en stor forskel, det er, at datacenter assisterende som regel er lavet til at kunne håndtere et konstant pres og være konsistent i modsætning til det normale forbrugerassistere, der er lidt mere lavet til, at du bare du ved, kan være hurtig, lynhurtig lige i kort tid, og så ellers så vil du opleve, at de bliver langsommere. Der var nogle u 2 diske det var ikke, hvor du ikke kostede ret meget mere end sådan noget 1700-1800 kroner for en 4 tb disk. Så hvis man gik med løsningen, hvor man kun bruger en disk, så ville det koste med adapter, fordi jeg skal bruge u 2 adapter. Det er ikke noget, jeg lige har, der lige sidder på den her motherboard her. Jamen, så vil jeg ende med, at den ene 4 -top disk der vil koste mig sådan noget 2.200 kroner. Til gengæld vil det være en datacenter-SSD, som vil sidde der. Så det er også fristende. Så det er jeg meget et dilemma med lige nu. Og øh, kabinettet, det har jeg bestilt, så det glæder jeg mig ret meget til kommer. Men SSD'erne har jeg været meget stum på, og jeg har siddet og undersøgt om det i så lang tid nu, og jeg er virkelig ikke sikker på, hvad jeg gør. Øh, fordi der er jo også, altså, der er også en tredje mulighed i stadigvæk, og det er at købe for eksempel 3 2 terabyte SSD'er, nogle lidt billigere, sæt dem i RAID SET 1 og så bagefter bare, ja, så får du 4 terabyte ud af det, og så har du muligheden for at miste en af dem. Det eneste bare er der, der er, at du får en masse overhead. Der, der, skal jo laves alle de her, det her med at flytte disken over de forskellige, eller alle de her parity udregninger og sådan noget, skal laves af computeren osv. Det er en 8700 k så det er ikke en svag processor, men der er stadigvæk en del udregninger, der skal laves, hvor at, hvor meget, om jeg vil få noget mere ud af det. Det ved jeg ikke. Og det er det, jeg har meget svært ved at sige, om jeg vil miste noget ved at gøre det. Og man kan jo også sige, hvis jeg gik datacenter SSD muligheden, men så er det jo også en mulighed, at man kunne tilføje flere af dem i fremtiden. Man har jo muligheden for så, at hvis man gerne vil have mere af den hurtige plads, så kunne man jo købe to ekstra, og så bare bruge de to ekstra af dem og så sætte dem i et raid set it Anyway, nu har jeg blabret længe nok. Jeg har haft lyst til at, at snakke om det alt for længe. Fordi jeg har virkelig meget lyst til at, at få lavet den her, her Jeg kunne godt tænke, at jeg hører jer derude, om der er nogen, der har om I. Hvad I tænker. om I, hvad, I, hvad vil jeres forslag være? Vil jeres forslag være at gå efter en enkelt datacenter i SSD? Eller det kunne også godt være to for den sags skyld. Men igen, jeg ved igen ikke, hvor meget jeg får ud af at sætte dem i Mirror i sidste ende. Eller vil I foreslå, at bare sige fuck it, bare købe tre små SSD'er? Der er bare en ulempe der. Jeg bruger allerede fire af mine PCI Express så jeg har faktisk kun 16 i alt. Og problemet er, at den har kun et X16 slot, og den har kun én NVMe slot. Så problemet er faktisk, at jeg har ikke nogen nem løsning til, hvordan det er, at jeg kan fordele det, uden at skulle ud og købe en PLX-chip, altså sådan en, der kan dele et PCI Express slot op i flere dele, for den understøtter ikke bifurcation, det her motherboard her. Det er for gammelt til det, desværre. Så du kan ikke bare sætte fire SSD'er på et kort og sætte det ned i og forvente, det virker. Det vil ikke virke. Problemet er at hvis vi skal have flere NVMe eller U.2 diske, så skal vi enten købe en, et, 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 noget med en PLX-chip på, eller så skal vi købe et helt nyt motherboard, ny RAM, ny processor. Så øhm, der bliver det hele lidt dyrere. Så man kunne jo altid starte med en billig løsning i starten, med en billigere løsning, og så kunne man altid opgradere det med tiden, hvis det er. Især fordi nu kan vi huske en ting, der at de her motherboard, ram og alt det her, det er noget, jeg har haft Så det er ikke noget, jeg har, det er det har ikke, kostet mig noget at, at, bruge det her hardware. Anyway, jeg har plappet alt for længe, folkens. Ved I hvad? Jeg håber, at I synes, det var spændende at høre mig plappe, og jeg håber, at I gerne vil se, at det blev bygget for den sags skyld, og sat det her ind her og sådan noget der. Det håber jeg, da, I har lyst til for nu ved jeg, jeg vil sige. Jeg vil sige rigtig mange tak for mig som er med. Og ja, se jer.